De siger mere. Er det det, de siger? Mm. Jeg har taget nogle brød op. Det er fint. Jeg skal nok lukke det igen. Det lover jeg. Bare gå hen og give dem noget. Men så lige her, så kan jeg tage et billede. Men jeg tager ikke et billede. Hvad gør du så? Jeg laver en video. En video? Ja, bare gå hen og give dem, skat. Giv dem nu bare. Fik hanen noget? Kan du lige holde det her? Ja. Sikke noget. Pizza på engelsk. Hvad for noget? Men det er fordi, der er en høne, der sad på den, og så hoppede den ned. Så nu sidder der en høne op på den anden pind. Har du set det? Hvad er det for en? Nå. Jo. Nu får jeg noget frugt. Hvad er det for noget frugt? Nå, så kan de godt lide æble. De slåsede, ikke også? Hvad synes du om det? Fik hanen noget? Perfekt. Den får ikke så meget, vel? Den er ikke så hurtig. Ja. Har du et billede?